Viborg sætter hjørnesparkskombinationen på repeat. Feldmate! Ja, det går mål! Jeroen Veldmate scorer for første gang for Viborg! Det er hollænderen, der forløser det for de grønne tidligere grå mus i Superligaen, men nu får han mod naboerne fra Hobro. Ja, og nu kan jeg sagtens stå og være klog og sige, jeg sagde jo, det første mål kom på et hovedstød, ikke? Ud fra, at de er så stærke i luften, og det er standardsituationen, det gør det. Der har været trussel på i lang tid, synes jeg. Selvom Hobro er stærk derinde, så er Veldmate og Mikkel Rask forrygende i de offensive hætninger. Det er en poweraktion af Jeroen Veldmate, kørt ind fra Heracles Almelo i Holland, hvor han senest garnede i to kampe i træk i oktober. Og for første gang siden da, nu laver mål igen. Sit første for Viborg. Og 1-0 til udholdet. Han prøver at se tilløb, han får på os. Og det, vi har snakket om, Hobro dækker jo med de to bedste.